En uges tid efter befrugtningen går der hul på hinden omkring blastokysten. Herefter udskiller blastokysten stoffer og synker ned i livmoderslimhinden. Denne proces hedder implantation. HCG bliver produceret af fosteranlægget, når det er i gang med implantationen og på vej ned i livmoderen. HCG opretholder det gule legeme, så det ikke går til grunde. Men moderkagen bliver ved med at producere HCG efter at fosteret er kommet ned i livmoderslimhinden. Dette gør den for at bevare livmoderslimhinden. Via moderkagen bliver HCG overført til kvindens blod, og hun udskiller det via urinen. Derfor kan man teste, om en kvinde er gravid ved hjælp af en urinprøve. Der kan testes for graviditet nogle dage efter fosteret er nede i livmoderen, altså omkring 10 dage efter befrugtningen. Vi kan se på figuren, at HCG falder efter 8. uge. Dette sker, fordi moderkagen selv producerer østrogen og progesteron, hvilket overflødiggør HCG. Hvad er funktionen af henholdsvis fostervand, moderkage og navlestrengen? Moderkagen, som er et organ eksklusivt til pattedyr, udveksler ilt og nærings- og affaldsstoffer mellem moderen og fosterets blod. Ilten og nærings- og affaldsstofferne bliver transporteret mellem dem via navlestrengen. Moderkagen er fuldt modnet omkring uge 34 af graviditeten. Herfra begynder den at ældes. Efter uge 40 begynder moderkagen at gå til grunden. Alt hvad fosteret har brug for fra moderen får det via diffusion. Nærings-, antistoffer og ilt afleveres fra moderens blod gennem venen i navlestrengen og ind til fosteret. Navlestrengen indeholder 2 tynde arterier og en tykkere vene. Arterierne supplerer fosteret med nyt blod og nærings- og byggestoffer, mens venen transporterer det brugte blod og stoffer væk. Moderkagen fungerer derfor som fosterets nyrer, lunger og mavetarmkanal. Udenom fosteret dannes fosterhinden, mellem fosteret og hinden dannes fostervand, som beskytter det under dets udvikling i moderen. Fosterhinden er en hindesæk, der beskytter fosteret under graviditeten. Den består af 2 hinder, den indre og den ydre, også kaldet amnion og chorion. Jeg vil nu forklare om hvilke forskellige faktorer, der spiller ind på kvindens fertilitet. I figur 133 kan der ses, at jo ældre kvinden er, jo lavere chance er der for, at hun bliver gravid. Det skyldes, at jo ældre kvinden bliver, så falder antallet af sunde æg. En af de andre faktorer kan være overvægt, og det er på grund af, at det forstyrrer hormonsystemet. Det skyldes, at fedtvævet omdanner hormoner, som har betydning for ægløsningsmekanismen. En af de andre faktorer er også hormonforstyrrende stoffer, der blandt andet kan findes i pesticider og forskellige tøj osv. Og det er ret selvforklart. Rygning er desuden også en af årsagerne til barnløshed med hele 1/6. Det skyldes, at nikotin påvirker æggestokkenes funktion, hvilket hæmmer transporten af æggene i æggelederne og påvirker slimhinden i livmoderen, hvilket så resulterer i, at æggene har sværere ved at sætte sig fast. En af de andre faktorer kan også være seksuelt overførte sygdomme, og de har en indflydelse i det, man kan blive impotent af den. Det allersidste, jeg vil snakke om, er effekten af alkohol, og det forstyrrer hormonbalancen, hvilket resulterer i, at ægløsningen bliver hæmmet. Og hvis vi kigger på figur 134, så kan vi se, at chancen for at blive gravid falder drastisk, hvis der bliver indtaget flere genstande. Reagensglasbefrugtning er, når der puttes ægceller i reagensglas, og en sædcelle befrugter den i et laboratorie, bedre kendt som IVF. Denne metode bliver tilbudt til kvinder under 40 år i Danmark. Det er ca. 60-70% chance for en fødsel ud af 3 forsøg med reagensglasbefrugtning. Insemination er, når der kunstigt placeres sædceller direkte ind i livmoderen. Insemination betyder at så sæd. Derudover findes der mikroinsemination, hvor sædcellen placeres direkte i ægcellen. Det foregår også i reagensglas på et laboratorium. Cirka 1/3 af alle
Kunstige befrugtninger foregår ved mikroinsemination. Hvis sædcellen ikke kan trænge gennem hinden uden om ægcellen, så kan mikroinsemination også bruges. Mikroinsemination kan også bruges, hvis sædlederen er blokeret. I sidste nævnte kan man via operation tage sædcellen direkte ud fra testiklerne eller bitestiklerne. Dog er metoden ny, så det er ikke sikkert, om der vil komme flere misfødsler i det, at der kan være udmodne sædceller. En af de positive sider ved kunstig befrugtning er, at man kan undersøge for fejl i arvematerialet, inden sædcellerne lægges i livmoderen.